Det er Viggo. Viggo, det er ham, der har Viggos grønne verden. Viggo og jeg er vi bedste venner. Viggo, han har hele vinter gået og glædet sig til, at der skulle ske noget nu her. Men det er noget, der er noget galt. Viggo og jeg, vi har haft rigtig, rigtig mange lange samtaler. Men vi kan bare ikke finde ud af, hvad der er galt. Joanna? Vera! Ja, hej! Det er Vera! Vera, hun er min aller bedste veninde, og Vera er simpelthen så klog. Vera velvidende, og det her, det er hendes store bog. Ja, og ved du hvad, Joanna, jeg kunne simpelthen ikke undgå at høre, hvad det var, du stod og fortalte. Hvad er der galt med Viggo? Jo, men der er nogle ting. Kan du slå det op i din bog? Prøv at nævne det. Ja. Husk ikke. Det første er, at Viggo, han har mistet lysten til at danse. Er det rigtigt? Der er mere. Han har også mistet lysten til at synge højt. Det værste er næsten også, at han gider faktisk heller ikke lege. Ej, ved du hvad, Joanna? Er han også helt ligeglad med at prøve kræfter af? Og lære nye ting? Præcis! Ej, ved du hvad, Joanna? Så ved jeg godt, hvad der er galt med Viggo. Hvad er der galt med Viggo? Viggo har simpelthen mistet sit festivalhumør. Det var det værste, der kunne ske! Vi er simpelthen nødt til at gøre noget, Joanna. Ja, hvad skal vi gøre? Står det i din bog? Man skal altid sørge for at gøre alt, hvad man kan for at finde festivalhumøret igen. Det må vi gøre. Jamen, balladebanden, vi er jo ikke ret mange. Nej, der er kun du og jeg jo. Vi må have hjælp. Ah, ved du hvad? Jeg ved godt, hvad vi gør. Vi spørger alle børnene, om ikke de har lyst til at hjælpe os. Vera, velvidende dreng og piger. Ja. Vi har brug for din hjælp. Det har vi nemlig. Du skal ud på en hånd. Du skal ud og finde alle de ting, der får Viggos humør tilbage igen. Præcis. I skal på jagt efter Viggos festivalhumør. Ja. Og I skal bare følge. Tryk videre, og så følge alle de hende, der kommer. Vi ses på den anden side. Rigtig god fornøjelse.